kort. Okay, nu er den der. Hey, look at the light, isn't it beautiful? Las orquídeos. En under lampen, en på lampen. Skål, Kåre. La vida es bella. Tak for en fantastisk dejlig middag. De nada. Som vi hermed skal beskrive som fantastisk dejlig. De nada. Bene. Og hvad indholdt det? Hvordan lukker Lukker. Det gør du at trykke på den samme, du åbner med. Men Den du åbner med. Skal du se en rose her? Ja. Musik. Hvor er den rose? På skærmen. Nå. nej. Hvad? Det må jeg nok sige. Det der billede der er forbud. Og det skal helt tæt på. Altså det her. Nej, var han der. Hvad for et billede, siger du? Det der hedder forbud. Kalder jeg det nu i hvert fald. Nå, men det er der det har jeg da set før, ikke? Jo, det er en af de digitale, ikke? Ja. Men med den der, jeg synes, det der ind der for munden. Ja. Nå, så er det. Stakkels arabisk kvinde der ikke har lov til at sige noget. Ja. Det er en kombination af et maleri. Nej, det er Jeg spændende. har puttet ind i en gammel fiskekasse, der lå ude på stranden. Det var tonen. Så har jeg begyndt at putte mine malerier ind i billederne. Det synes jeg. Her er en. Det er det billede, Ivan har købt. Ja, det han har købt, ja, det kan jeg da godt Ja, det forstå. der ligger i baggrunden, ikke? Men ikke det, at jeg har jo nu lavet en anden collage ud af det med noget skov og med noget det. Sådan ser den jo ikke ud originalt. Nej. Ja, hvad har vi så mere? Så har vi en flaske her. Ej, der er en rigtig sjov en, så jeg kan finde den. Den der klovn. Ja, klovnen så den der 3 slør. Kreation, den er også flot. Ej, dyr med blå stil. Nej, hvor er den henne? Ja. Snedronningen. Nej. Den der. Nej, den der. Vatsturm. Efter den fuldstændig sindssyge vadehavsstorm, der var derude, fandt jeg et par stole og en planke og sådan noget. Ej, altså, den er helt fantastisk, ikke? Altså. Ja, den er sej. Ej. Så er det en mere, den hedder... Og det er nu min egen... Og det er min egen skygge, det der. Det er da lidt sejt. Det er der tonen. Så er der en her, en sten, som jeg synes var så flot. Prøv at se den næste der, ja. Og det bliver... Jamen, sådan så den ud, ikke? Det er jo ikke engang noget, jeg har... Jo, jeg har skåret... Nej, den har jeg faktisk... Jo, der er måske et par stykker i. Men den form der, ikke? Prøv at se det ansigt der. Jamen, det Øje og øjenbryn og det hele. der er jo meget, meget stærke farver i. Altså, det blå og det grønne. Fuldstændig sindssygt flot. Nå, okay. Så har jeg prøvet at lave den almindelige her. Har jeg fordoblet den lidt, ikke? Så der kommer 2 ud af det. Mm. Så har jeg lavet den, puttet den ind i noget andet også. Hvad var det, du sagde, det var den blå der? Ja, så var så lavet et billede af Wolfgang og mig. Det er så det. Ej, lad mig lige tage en gang. Det der er simpelthen utroligt flot. Det er Plejmors gamle sølvkæde. Ja, det er utroligt. Og det der, det er faktisk en rod, der vender rødderne opad. Og så gik solen ned her, og det er ude i Dravet skov, ikke? Altså, den har jeg også originalt et eller andet sted, men det var så flot. Nej. Så har vi en mønster med søm her, den er også lidt sej. Ja. Jamen, altså, du bliver jo bedre og bedre. Det gør du altså. Et rustent søm, hvis det er ned i midten. Er det noget, du har lavet efter Bengt, der kommer væk? Ja, i går eller i forgårs. Er det rigtigt? Ja. Det var den sidste, den 19. var det ved jeg, for der var jeg ude og fotografere alle de rester, der var skyllet op. Jamen, kan jeg vide, om det er kameraet, der gør det? De er jo utrolig stærke. Ja, en flaske. Du får meget mere, som sige, man skal jo farve. også lige, her kommer også en med maleri. Det var meget mere farve i, du holder meget mere farve nu, end du gjorde tidligere. Ja, her er et Vadehavet, og så et billede, jeg har lavet af Eros, der, den hænger derinde.
var simpelthen sejt. Men det minder mere om de der sådan, billeder, du havde fra Tenerife. Altså med meget stærke farver i. Ja, men jeg kan godt lide at lægge noget sol ind og noget herind. Ja, det Også et maleri. det er da noget helt nyt. Det har sådan der ikke haft det før. Nej, men man ændrer sig jo. Nå, okay, du indrømmer det altså. Jamen er det altid en anden? Hvor fanden, mand? Du indrømmer det, hva'? Nej, jeg indrømmer ikke noget. Jo, du har indrømmet det. Nej, Det er stærkt. man er jo aldrig den samme, vel? Det er da utroligt. La vida es bella y ya verás como a pesar de los pesares. Der! Wow! Det må jo Wolfgang, der gør det. Jamen, det er det da. En her, hvad er det? Ja. Oh. Jamen, der er jo helt andet farveudtryk i den, end der var i de gamle. Jamen, helt andet. Ja. Altså, det er jo virkelig dristigt. Altså, virkelig noget, der vil noget. Gentagelse. På farverne. De andre, de... Ej. Wow. Men kan du ikke se, de andre, de var sådan matte og sådan... Og flotte i en vis forstand, ikke? Men altså, de her, de spræller jo af liv. Sådan et stykke gammelt blad, der ligger ude i naturen, ikke? Og blevet til sådan et halvt forklæde, eller... Ja. Ja, der er en anden en, den er lidt sjovere. Er den der? Ja, det er lige... Nej, fortæl. Nej, nu overgår jeg ikke mere engang. Det er for godt, det her. Og du får overhovedet ingenting på papir mere, vel? Hvad? Du får det ikke på papir mere, vel? Du får det ikke lavet sådan, printet ud af alt det der. Nej, for jeg har ikke noget papir. Der er heller ingen farve. Men her, den der Goodyear, altså, den er også lidt sjov. Det gamle digt. Det er da utroligt, du har fået helt andet udtryk, end du havde tidligere. Jeg kommer ind i det. Jeg kan meget bedre lide det der nye. Meget bedre. Ja, hvad har du Sisyfos? Nej, den er ikke. Vatkultur. Ja. Ja, den er også god, ikke? Men altså, de andre er endnu bedre. Den er lidt. Eller hvad? Ja, den er ikke så, jeg er ikke så vild med den bare. Nej, vel? Nej. Men sådan prøver man. Ja, selvfølgelig. Og ja. Her er min virus. Men du er modig, ikke? Altså, kan du ikke sige det? Virus? Hvad er det for noget? Det er Wolfgang og Eros. Det bliver til virus. Nå. Og jeg hedder Jeros. Og Eros. Jeros. Ja. Hvad har vi så mere her? Tryk der med. Flaske igen. Ja. Og et rustent søm. Ja. Under is. Men det er virkelig anderledes. Du gider slet ikke de der sådan tågede Nej, ikke rigtigt de der billeder. En her, altså, men den er jo heller ikke. Se, der skal simpelthen være sprunende med farver i. Ellers er du ikke Det er en tilfreds. lerstrand her. Jamen, det er da utroligt. Ikke? Men det der var inde i sådan en sol, og så det der, den der fugl med det æg der, jeg synes, den er fuldstændig sindssygt flot. Elegant, som den kommer der på de røde ben, ikke? Det må være sådan en rødbenet æg. Nej. Så ville du aldrig have lavet, dengang du boede sammen med Pink. Aldrig. Og det var, Er det ikke rigtigt? Jeg kunne jo ikke få lov til at lave de billeder, jeg ville, vel? Så skulle han jo, altså, det kunne jeg ikke med ham. Hvorfor ikke? Jamen, det ved jeg ikke. Han var jaloux, og han, jeg følte mig ikke fri til det, altså. Sådan, du vil aldrig have lavet det. Aldrig. Det er så langt fra. Det er simpelthen, altså, ja. Men nej, det er rigtigt. Nej, igen, ikke? De farver, du aldrig har brugt. Ja. Nå. Men vi skulle lige putte de der ind, jeg ville vise det. Okay. Ja. Godt. Så har jeg vist fået rigtige billeder. Og det tager virkelig ikke ret lang tid. Nu tænder jeg for den der.